Jamen, der er jo flere, og de bremser jo op på folk, når de kommer forbi og siger, hvad er det for en, der er kommet der? Jamen, vi hedder Christian og Violetta, og vi har købt det her anlæg ved BC Energiservice, varmepumpe, og vi har fået en indedel og en udedel, hvor vi har haft en rigtig god snak med Stefan omkring det. Stefan var den første, vi kontaktede, og han var god til at forklare det, så vi kunne forstå, hvad det var, han sagde. Vi gik i et dilemma, fordi vi havde et gammelt gasfyr, over 20 år gammel, så vi gik og overvejede, om vi skulle ud og investere i nyt. Vi vidste ikke med gas, vi vidste ikke med fjernvarme, og der har været møde i hallen herovre i forhold til fjernvarme, hvilket vi har været skeptiske overfor. Men altså, som Jakob siger, jamen, han prøver ikke at prakke os noget på, Stefan, når han kommer der. Jamen fra han trådte ind herinde, det var som om, man bare kunne sænke skuldrene, og det har været virkelig en fin proces, der har været der. Så og så en kæmpe cadeau også til måden, det blev etableret på. Stod der 5 mand herude, 10 timer, bum, så stod det, og så kørte det. Og der var ikke nogen, der kørte før. Altså, vi var ikke hjemme, de lukkede til huset dag, da vi gik til fodbold, så det var, vi har været helt trygge ved den her handling, der har været.